Hvad skal vi så gøre for at få det til at hænge sammen, også med jer mange, der er i dag fra rådgiver- og leverandørbranchen? Og en af de ting, vi har taget op, og det kommer også til at gælde København-Ringsted, sådan planlægger vi i hvert fald, det er, at vi må sørge for, at det er muligt at få partnere rundt omkring. Og man kan ikke få udenlandske partnere, hvis ikke det er engelsksprog. Og man kan heller ikke få udenlandske partnere på leverandørområdet. Det er i hvert fald sværere, hvis ikke det er. Så skal man have en eller anden oversætterrolle. Så vi vil tage modellen fra signalprogrammet. Vi tror, vi vil lave det rigtige udbud på engelsk. Vi vil lave både af rådgiver og det andet. Det skal være et internationalt projekt. Vi anerkender, at vi er en del af det. Vi anerkender, at den måde, vi bliver stærke i Danmark, det er, at vi arbejder sammen med andre. Det er lettere samarbejde, og det er lettere samarbejde over hele projektet. Ja, som sagt, så har vi også drømmen om, at vi gerne vil lette rådgiverne ved at få sådan et rimelig ensartet forløb frem til 2020. Og det er noget af det, vi går i gang med her inden for den næste års tid og prøve at lave den plan. Hvordan skal det så rigtig forløbe, for at vi får den udjævning? Og det kommer sådan også til at gælde for entreprenørsiden. Hvis vi kan få det jævnt, så tror vi på, at vi får en bedre udnyttelse, vi får bedre priser, vi får et bedre forløb og dermed også prøve effektivitet hos leverandørerne. Og så har vi endelig et projekt, vi starter meget på, og det er der jo ikke noget mærkeligt i. Det gør man altid, men sådan nogle store projekter kræver en ny vinkel. Nemlig, hvordan sikrer vi får de rigtige incitamenter bagt ind i kontrakterne? Hvordan sikrer vi får dem bagt ind, så vi får billigere kontrakter, eller billigere til priser? Og hvordan sikrer vi får det sådan, så vi får effektivitet, som også giver en god bundlinje for både rådgivere og leverandører, samtidig med, at vi får de bedste priser i Europa. Vi vil gøre Danmark, ikke kun på godkendelsesområdet, til det sted, hvor det er lettest at lave projekter. Det er sådan en vision, vi har. Og så har vi snakket om, hvad mangler vi af ressourcer? Og vi har gået rundt om det, og der er nu lavet en masteruddannelse, og som Peter sagde, de første kandidater er her. Men vi har sådan bredt armen om på jernbanebranchens gode forretningsudvalg og sagt, at vi vil have det helt rigtige tilbud nu. Vi kan ikke blive ved med at udskyde det og sige, at det kommer nok, og nu må folk agere. Så i dag der er der et tilbud til jer alle sammen til moden overvejelse. Vi har lavet det første efteruddannelseskursus, der kører til for september. Vi har sagt, vi har tjekket hands på, vi skal køre til september. Og der skal være mindst 12 til sådan en videreuddannelse inden for jernbaneområdet. Vi har spurgt de klogeste ingeniører, vi kunne finde, og så sagt, hvad skal det bestå af? Og de har fundet, at det er en bred jernbane efteruddannelse, den består af de her 5 fag. Og man kan også tage dem som enkeltfag, og alt det kan man også, og måske kan man gøre det på en anden måde. Men nu vil vi prøve at køre en pakke, så den kommer op at stå, og den skal køre nu, og vi har garanteret Banedanmark og Trafikstyrelsen og Sund og Bælt og Metroen, at vi skal nok sørge for at fylde det her hold op. Der skal mindst være 12. Men det er ikke udelukket. Og faktisk vil vi hellere have, at der er mange andre deltagere, end dem vi kan sætte på sig. Så en meget kraftig opfordring til alle at tænke på, jo, vi burde måske også gøre noget. Vi har nogen, der måske kunne tage skridtet og komme over og have den brede jernbanefaglige baggrund for at lave deres arbejde. Og det koster altså tid. Prisen den er ikke så stor som sådan. Den er ikke helt fastsat, nu har jeg forstået, men den bliver ikke det voldsomme. Det voldsomme det er den tid, der skal til, og så de kræfter, der skal til for dem, der går ind i det. Så det er altså en fuldtids efteruddannelse, som I kan se her på cirka 18 uger. Til gengæld har man altså det bedste, som vi i jernbanebranchen, bestyrelse og infrastrukturejere, eller hvad man skal kalde os, vi synes, der skal skrues sammen. Så min forhåbning er, at inden dagen er omme, så har der flere, der har været oppe hos Alex, og lave en lille påtegning, vi vil gerne tegne på et par stykker. Og hvis der bliver lige så meget overrun, som der er på mødet her i dag, så vil vi have fornøjelse ved, at der er nogen, der står på venteliste. Og det vil vi gerne håndtere. Og hvis det er blevet en succes, så vil vi prøve at gøre det i mere fleksible varianter også. Men vi er ligesom nødt til at have det til at køre en gang for alle. Se, det var en af de ting, der skal til for at få de rigtige ressourcer. Og jeg er selvfølgelig med på, at man i mange virksomheder gør sin indsats. Vi har trainees, og der er også nogle pointer. Det er bare svært at komme over den der kritiske masse, så det bliver til noget stort, så det kan løfte sig. Og det her, det er altså forsøget, og vi beror os på jeres hjælp. Så var der det med rettidighed.
Og rettidighed, den har flere indgange. Og den ene indgang, jeg har, det er den her med Kystbanen og Øresundsbanen. Og så det, vi har fået opgaven af ministeren, og ikke lave den selv, for det kan vi jo ikke, men at koordinere indsatsen. Og hvem skal lave det? Jo, vi har en del af opgaven selv, og der er operatørerne, og der er nogle steder mange operatører, og det skal jo på tværs. Så denne koordinerende opgave, den har vi fået. Og den er vi meget glade for. Og vi vil gøre med både højre og venstre hånd, og med fuld indsats fra tidlig morgen til sen aften. Og vores del af opgaven, der Kim Andersen, som også er her i dag, sidder hernede, han har påtaget sig opgaven efter lettere incitament og motivation og kærlighed og alt sådan noget, at det vil han gerne lægge sit liv i og sørge for kommer til at virke. Og vi har også udnævnt et lille klogt sekretariat, nogle var stykker af dem med slagten. Derfor. Det er en del.